I dag vil vi gerne snakke lidt om, hvorfor vi skal afskaffe EU-forbeholdene, og til start vil vi gerne snakke lidt om, hvorfor vi vil have euro i Danmark. Så hvorfor vil vi gerne have euro i Danmark, Emil? Jeg synes, vi skal have euro, fordi at euro har en ekstremt stor kurssikkerhed. Og så er det den, der bliver brugt i de fleste lande omkring i EU. Og når man sidder og diskuterer om mønter, så kan Danmark kun sidde med bordet, men vi har ingen mulighed for at blande os i diskussionerne, fordi vi har vores danske krone. Ja, i dag vil vi gerne snakke om, hvorfor man skal afskaffe EU-forbeholdene, og hvorfor synes du, at vi skal afskaffe unionsborgerskab? Jeg synes, alle skal være ligestillede og have det samme pas. Lige meget om man kommer fra Ungarn eller Danmark, så skal alle have det samme europæiske pas. I dag vil vi gerne snakke om, hvorfor man skal afskaffe EU-forbeholdene, og hvorfor synes du, at vi skal afskaffe det fælles forsvar? Jamen altså, hvis der kommer krig i Europa, så kan alle landene gå sammen og hjælpe hinanden. Men bliver der derimod krig ude for EU, så kan vi så gå sammen som en stor nation og gøre en stor indsats. I dag vil vi gerne snakke lidt om, hvorfor vi skal afskaffe det retslige samarbejde, og hvorfor synes du, vi skal afskaffe det, Lasse? Det synes jeg, at hvis vi har et retsligt samarbejde, undgår vi at våbensmugling over grænserne, og vi undgår at russerne hvidvasker penge. I dag vil vi gerne